Hey, vi er tilbage igen med endnu en video her på kanalen. Come on! Det tog os kun... tog os kun 12 dage, men... ja, vi er her. Og vi skal lave noget lidt anderledes i dag på kanalen. Vi skal lave en food draft challenge. Det vil sige, det er ikke rigtig anderledes. Det er det, jeg har lavet meget i på det seneste. Men vi skal lave en ny challenge, okay? Vi skal i den her video her vælge de højst rated food draft kort. Så ligegyldigt hvad der kommer frem, så er det den højst rated spiller, vi skal tage. Lad os bare komme i gang med draften. Vi har den allerførste her, og vi går med, det var fem knap så fantastiske informationer. Det holdt da kæft, Jesus. Det var faktisk utroligt elendigt, det der. Men sådan er det. Vi skal alligevel kun spille en enkelt kamp af holdet, fordi jeg prøver jo ud i første runde anyways. Det var så ikke engang en joke længere, det er bare facts. Anyways, vi har den højeste spiller, vi vælger her, det er De Bruyne. Faktisk en decent start. Var det ham, jeg valgte alligevel? Måske var det. Måske havde jeg valgt Gnabry i stedet for faktisk. Vi går med De Bruyne, og lad os egentlig bare gå fra op og så ned igennem. Så her igen, det er ret nemt. Ved du, det har jeg faktisk ikke engang tænkt over. Hvad fanden gør jeg, hvis det er lige rating? Så tænker jeg bare, at jeg selv må vælge. Så vælger jeg selv, og det siger også mest af alt, fordi jeg faktisk bare rigtig gerne prøve. Jeg vil faktisk rigtig gerne bare prøve at sende Maximan. Okay, kommer, det er faktisk bare derfor. Ja, det er fucking vanvittigt kort. Jeg glæder mig til at prøve. Okay, næste spil vi kan er... den Phil Foden, jeg sagde, det er den højst rated. Passer perfekt ind igen på holdet. Det er klart den bedste spiller, der kan vælge. Og også bare kemimæssigt passer den perfekt ind, så det er lækkert. Skal han venstre midt? Ikke noget særligt stort her. Okay, vi hopper videre. Højre midt. Igen. God start indtil videre, og det går lidt ned nu. Nu skal vi så have, ja, vi tager ham her, Diaby. Han har pace, central defensive midtbanespiller. Okay, nu går det legalt. Okay, nu snakker vi, og så, jeg kan ikke engang vælge Cancelo. Come on, det har været så fantastisk, for vi får Nuno Mendes i stedet for, som jo er egentlig godt med to green kambi. Ja, det handler om at tage de små ting med, kan man sige. Okay, here we go. Det er træls, det lige ham igen, fordi vi har sådan en som Tobias, der har været perfekt. Det bliver lige sådan, så ja, det vil løde. Han linker op med Tchouaméni. Okay. Så den der Hakimi ud på højre bakke. Hold da kæft. Faktisk nogle ekstremt højre rated spillere, vi får her, men der er bare sådan fem forskellige ligaer, så det passer overhovedet ikke sammen. Og på keeperposten er heller ikke særlig meget bedre, vi får end ham her, Bissot. Og... ja, yeah, det starter jo meget godt ud, kan man sige. Så er der lidt svingende siden, men okay. Vi fortsætter. Den her Manuel Neuer her, ja tak. Ham tager vi i stedet for Bissot der. Passer perfekt ind sammen med Lucas Hernandez. Højre bak her, eller ikke højre bak. Vi får en vi skal jo tage Joao Cancelo. Han giver kemi på centerbacken. Ja, okay. Oh my god, jeg skulle lige så sige, at vi kunne få Dale Sanchez. Så får vi så stadig på Robertson. Det er stadigvæk rimelig godt, er det ikke? Er det ikke rimelig godt? Det ved jeg ikke, måske. Se Toni Kroos her, altså, igen, det er også et vanvittigt kort, men ja, passer jo bare ikke rigtig ind på holdet, men okay. Oh my god, en 92 rated Icon Rivaldo, okay? Kortet er ikke, jo, det er rimelig godt faktisk, det er rimelig godt, også bare fordi det er literally to quick kampe, vi har derude, så lad os gøre sådan der, og spørgsmålet om Robo giver os mere kemi, ja, han giver en lille smule mere, ikke noget sådan vanvittigt godt, så lad os lige vente med at lave alt for meget om endnu i hvert fald. Vi har den sidste offensive spiller her, okay, ikke en offensiv spiller, undskyld, det er den sidste plads, hvor du bare kan få hvad som helst, det havde I glemt, Cafu, hold nu kæft, det er insane, også bare fordi kemimæssigt, fuck det er vanvittigt det der, det er ret en ekstremt hold, vi faktisk har her, når man tænker over det. Vi har fem spillere endnu, så det kan nok blive endnu bedre. Det kan også, well. Ja. Yeah. Okay, nu går det bare helt ned. Medicash, I guess. To spillere tilbage. Yeah. Ja. Jeg er nødt lige at sige, at vi havde fem spillere tilbage. Det kunne blive rigtig godt. Og så har vi faktisk bare fået... vi har legit fået trash på de sidste picks her. Yep, straight up trash. Men okay, jeg kan ikke rigtig brokke mig. Altså, prøv at se, hvor de andre spillere, vi har fået. Fuldstændig vanvittigt. Og ja, så nu er spørgsmålet så bare, om man kan få mere kemi på en eller anden måde. Det kommer til at blive et godt spørgsmål. Jeg har lige så kigget på det. Jeg kan ikke umiddelbart se, hvordan vi kan gøre det bedre. Jeg fik sat Bailly ind på højre midt der. Og så Tchouaméni bytter lige rundt med Cancelo, som faktisk giver lidt mere kemi. Så ja, jeg tror det er det bedste vi kan gøre. Og så selvfølgelig lave nogle ting om inde i selve kampen. Så ja, 89 rating, 92 kemi. Og altså, hvad gør vi overhovedet? Hvad gør vi når vi kommer ind i kampen? Altså vi skal vel i hvert fald lige bytte rundt på Tchouaméni selvfølgelig. Og så Cancelo. Og herefter, ja, Hakimi på højre midten måske. Og udover det,
så tror jeg faktisk egentlig ikke, jeg har så meget andet, jeg vil gøre. Så jeg tror, det er det, jeg kommer til at gøre. Lad os komme ind i en kamp. Lad os få, det, lad os få den spillet. Lad os se, om jeg rent faktisk kan vinde en kamp. Chancen. Første hold, vi møder her, det er en anden en, der også har sådan en maximum. Foot freeze, okay. Eller foot freeze, hvad fanden hedder det? Jeg ved ikke engang, hvad det hedder, det er kort. Foot. Bro, der er så mange af dem. Jeg har mistet overblikket fuldstændig. Men det er sikkert et, det har sikkert et sejt navn. Godt lavet, San Maximan, come on. Let's go. Han tager turen. Hvem sætter vi her? Vi sætter Rivaldo, som... Jo, han kommer sgu igennem her. Come on. Katten er feltet. Phil Foden. Det er Brøgne i stedet for. Bro, jeg skulle til at juble. Jeg troede, den gik ind. Time out. Nej, bro, du kan ikke spille videre. Time out. Vi skal lige... Hvordan brændte vi der? Den lignede, den havde direkte kurs mod målet. Der er en fugazi der. Et eller andet fuldstændig fugazi over det der. Og vi får bare muligheden igen. Det er Brøgne igen. Nu er den der, det er Brøgne. Den var der ikke den her gang. Okay. Det er Brøgne igen. Bro, han bliver ved med at prøve. Og han bliver også ved med. Ikke afslut godt nok. God bold. Phil Foden. En way mod keeperen. Hvordan har vi ikke scoret til 1-0 nu? Det er et mirakel. Ej, det er godt lavet sådan, Maximan. Jeg skulle have sendt De Bruyne i dybden, for han tog faktisk løbet. Men så kom jeg faktisk i tanke, det var faktisk meget godt, det var sådan, Maximan. Fordi De Bruyne, bro, han havde jo bare skudt den sådan... Han havde skudt den op på fucking række 45, altså. Så det var faktisk bare fint. Sådan, Maximan. Får afslutning afsted. Sidder top bins. Og vores modstander, han quitter. Altså. Jeg ved ikke, hvorfor. Honestly, jeg ved faktisk ikke, hvad fanden har han gang i. Altså, I mean, jeg dominerede ham, men ja, det er 1-0. I don't know, men hey, vi springer ind i runde 2. Vi skal rent faktisk se en runde 2 her på kanalen. Det er faktisk trist, at det er en ting, der skal fejres, men vi skal ind i runde 2. Så let's go! Og runde 2 holdet ser således ud. Oh my god, han har the goat ham selv. Gattuso. Det bliver ikke sjovt. Og vi har også The Goat. Come on, San Maximan. Prøv lige at se ham. Prøv lige at se, hvordan han tryk. Glem, hvad jeg sagde. Ej, det er godt lavet. Oh my god, hvor er det godt lavet. Jeg elsker nogle gange, når jeg bare trykker på random knapper, og det så laver en finte, hvor jeg kommer igennem på det. Det er det fedeste følelse nogensinde. Nej, det er godt spillet. Pis, jeg når ikke rigtig at komme i vejen. Fuck, det er irriterende. Jeg har læst den fuldstændig. Jeg når bare ikke at skifte spilleren for at følge med ham. Goddammit. Okay, San Maximan. Holy shit, det er godt lavet. Phil Foden. Falder, som om han er Sterling. What the fuck? Rivaldo. Oh my god, hvordan var den der ved at gå ind? Det så helt forkert ud. Jeg har Bailey inde. Det lykkedes mig at gå næsten 20 minutter af kamp uden at finde ud af, eller før jeg finder ud af, at jeg har glemt at lave de der udskiftninger, jeg sagde, jeg ville gøre. Så derfor har vi også Tchoukoumeni nede i centerback. Oh my god. Jeg har glemt at lave om. Goddammit. Det var da egentlig lidt træls. Sådan der, og sådan der. Come on. Ja, hvis vi havde lavet det der noget før, så havde han ikke scoret. 100% sikker på. Det er min undskyldning. Ja, og vi skulle også egentlig have scoret på den der. Eller skulle vi egentlig det? Jeg ved egentlig, hvad fanden skete der egentlig? Måde man tager den med hånden og prykker den op på overliggeren? Det så ret mærkeligt ud, men ja, det er da godt at se, at vi det mindste også skal skabe nogle chancer. Så Maximan, ved du hvad? Lad os bare prøve den. Ja, okay. Det var et forsøg værd. Det er godt spillet, det der. Og vi chipper den. Oh my god, hvordan? Jeg ved ikke engang, om han målmanden tog den, eller hvad der skete. Der skal faktisk være mål. Der skal være mål der. Hvad? Kafu? Kafu, hvad? Hvad var det der? Hvad var det der? Det går spille det der, De Bruyne. Ja. Ja, vi ved jo godt, hvordan den havner henne, den der. Det er ikke noget nyt.
Og det er faktisk godt lavet, Phil Foden. Come on! Første kamp. How the fuck går den der forbi? Det ligner sure, at den er kurs på målet. Oh my god. Fuck, det er godt lavet. Oh my god, det er godt lavet. Det er Brøyne. Come on. Fuck, det var godt lavet ellers. Og så igen afslutningen. Det er bare der, det går galt hver gang. Fuck, det er godt indlæg. Oh my fuck, shit, det var et godt indlæg. Okay, der er så ikke så meget at gøre. Ikke at vi rigtig kunne nå at komme tilbage i kampen anyways, men ja, det forsejlede så i hvert fald lige sejren der, men hold da kæft. Oj, skal vi lige have en base med? Skal vi prøve det? Send Maximan. Come on. Oh my god! Der var straffe! Der var ret meget straf i det. Der var ret meget straf i det. Bro. Og vi spillede, altså jeg skrev lige hurtigt med ham her, imens I så ikke lige på kameraet, men jeg skrev med ham, vi blev enige om at sidste mål vinder. Så jeg havde fået straf på det, og jeg havde vundet kampen. Så det er ærgerligt, jeg faktisk tænkte sig, at jeg er faktisk videre i tredje runde, men vi blev skamlet, så det er ærgerligt. Oh well, jokes aside, vi taber 3-0 her, og jeg vil egentlig sige, jeg synes egentlig ikke, vi blev domineret som sådan. Så 3-0 synes jeg er sådan et ret misvisende resultat. Det var ikke fordi det var sådan altså en magtdemonstration. Jeg synes det var en ret lige kamp, som vi skal se her. Vi har altså skud, er der ikke stor forskel på expected goals og så videre. Det handlede egentlig bare om at han fik det mest ud af sine chancer. Og vi fik ikke en skid ud af vores chancer, så ja. Men hey, vi taber anden runde. Det er fremskridt. Come on. Så lad os få åbnet pakkerne, lad os bare komme igennem det. Vi har den første guldpakke her. Ja tak. Jeg forventer ikke, at vi får noget, som er godt for de her packs. Og den første pakke, ja, den viser hvorfor. Det gjorde den anden pakke også. Og det viste den sidste pakke i hvert fald også. Så ja, det var det for denne video her, mine damer og herrer. Endnu en full draft done. Vi kom ud i første runde. Det er fremskridt. Vi fik så alligevel flæk i anden runde. Eller igen, jeg synes ikke, det var ret lige kamp, men it is what it is. Så ja, det var det for denne video her. Lad mig høre, hvad I synes om det. Lad mig høre, hvad I synes, jeg skal lave af fremtidige food draft challenges nede i kommentarfeltet. Skriv, hvis I har nogle idéer. Jeg er frisk på det meste af det. Så ja, andet kan sige, indtil videre som altid, tusind mange gange tak, fordi at I sådan været sammen. Hvis I nyder videoen her, så glem selvfølgelig lige at gå ned og smid et like på den. Subscribe, hvis I er mere. Og vi ses.